Hvad motiverer dig til at nå dine mål og se lyset forude? Jeg tror, der er rigtig mange ting, der motiverer folk til at rejse sig igen, når der er oversvømmelse i stallen, eller du er skadet, eller bare det at tage sig sammen til at komme ud og nå sine mål og sine drømme, til at nå sine mål, når livet det giver en masse udfordringer og forhindringer samtidig. Jeg tror, at det er rigtig vigtigt, at man allerede fra barns ben træner sin vilje. Viljen til at klare nogle obstacles, nogle forhindringer selv. Det kan være at cykle i skole, det kan være at lappe sin cykel, eller det kan være at finde sin cykel, hvis den er stjålet. I stedet for altid, som barn kan jeg huske, jamen, så var der rigtig mange, der havde mor og far til altid at løse tingene. Og jeg tror, at min vilje, den er vokset i processen meget tidligt, fordi jeg har haft en opvækst, hvor det var, at jeg skulle klare det selv. Eller hvis cyklen den ikke virkede, jamen, så kunne jeg ikke komme ned til skolebussen og ud på gymnasiet. Og det var bare sådan, det var. Og den vilje er så vokset lige siden til fra gymnasiet til universitetet i Odense til universitetet i Hamburg, hvor jeg skulle klare alle ting selv. Og det er ikke, fordi jeg har haft en dårlig opvækst. Tværtimod, så er jeg rigtig taknemmelig. For ellers har jeg aldrig klaret de her forhindringer, som jeg nu har haft de sidste 20 år på mit ridested. For at blive en dygtig rytter, der har jeg måtte lide meget og måtte hoppe over mange forhindringer. Det er der rigtig mange andre, der også skal, og det hører livet til. Og det er det, jeg kalder processen, vejen frem mod målet. Til lige netop at opnå det mål, lige fra at selv at kunne komme ud i stallen, til at blive en toprytter, til at få sit sted til at shine, til at få økonomien til at fungere, til at menneskene og hestene på dit sted trives. Det er i hvert fald mit mål, det er jo at kunderne er tilfredse, at rytterne er tilfredse med det, som jeg leverer på en daglig dag. Jeg har, om andre har haft en turbulent vej. Jeg har ikke selv set den som turbulent. Hvordan jeg kan være så sej, og hvordan at, jeg kan have så stærk en vilje. Det synes jeg egentlig ikke selv, at jeg har på den måde, eller mere end andre. Jeg tror bare, at min vilje den blev trænet i en meget ung alder, og så har den simpelthen drevet mig lige siden fra at ville have en klare min folkeskole, mit gymnasie og en kan med på universitetet, samtidig med nu i dag at være eliteudøver. Og viljen er noget, du træner. Held er noget, du træner. Så husk at nyde dem, du har kær, og sørg for at komme i gang så hurtigt som muligt med at træne din vilje, fordi på den måde bliver du stærkere til at nå dine mål. Good luck!